Jeg bidrager i det her projekt med indsigt i, hvordan historierne påvirker vores forståelse af nutiden. Og det er jo også det, der er lidt af kernen i det her projekt. Jeg synes, det er spændende at få nogle gode spørgsmål fra unge studerende fra begge sider omkring historie, historieforståelse. Og har jo dykket dybt ned i blandt andet genforening, den historie, der præger vores område. Og det er min overbevisning, at historien præger os meget mere, end vi til daglig er klar over. Og det gør det så spændende. Jeg synes, at corona sådan set er super tydeligt og aktuelt eksempel på, hvordan den historie, Danmark har haft og Tyskland har haft, har præget de to lande og de to folk på vidt forskellige måder. Den danske historie har ført til, at man synes, det er godt, man har en centralstat, hvor beslutninger bliver truffet centralt. Den danske historie har gjort, at man har en stor tillid til det offentlige. Og et par andre ting mere, og er meget forskellige fra den tyske historie, der har ført til, at føderalismen er noget, man går meget op i og også fastholder. Og også en historie, der gør, at man grundlæggende har en begrænset tillid mellem borger og stat. Og det har jo ført til vidt forskellige, kan man sige, også coronapolitikker. Så det er meget interessant at se, hvor meget historien alligevel præger os i dag. Jeg tror først, at man kan tale i øjenhøjde med hinanden, når man lige gør sig lidt umage med at forstå, hvorfor det andet land, og dem, der bor i det andet land, måske har en anden historie med sig, og derfor som refleks eller som hurtig reaktion måske når frem til et andet resultat, end man selv gør. Først når man forstår og accepterer det, så kan man begynde at få øjenhøjde, fordi så kan man måske finde ud af, okay, det har vi forstået, hvordan kan vi komme videre, eller er der også nogle forskelle, vi bare må forsøge at få til at fungere. Ja.